Hej, mit navn er Selin Øgter. Jeg er 34 år. Jeg har fået en gastric sleeve operation. Jeg har altid været overvægtig hele mit liv, og jeg har født 2 børn, og jeg har taget meget på efter min graviditet. Og jeg har altid været typen, der har haft svært ved at tabe mig, så jeg har besluttet mig for at få den her operation. Og det startede med, at jeg undersøgte det hele på nettet, og jeg gik ind på den her hospital. Jeg skrev med Shada, hun er så dygtig og så professionel og så omsorgsfuld. Hun har fulgt mig hele vejen fra start til slut og er her stadig hos mig. Hun er en god støtte. Hun ordner alt for dig, følger dig hele vejen og er der også efter operationen for at tjekke, om du har det godt. Mit forløb har været godt. Vi fik ordnet alle prøverne sådan samme dag og min operation. Ja, og nu er min operation overstået. Det er mit første dag. Ja, og jeg har fået at vide, at jeg godt kan blive udskrevet i morgen. Ja, det er et dejligt hospital. Alle er smilende, alle er glade, og folk er positive her, så jeg vil klart anbefale hospitalet og personalet. Ja. Okay. Bye bye. Bye bye. Hüseyin Akyol hocama çok teşekkür ederim.